Jonas, nu kan vi til gengæld lige, og det kan du også, Kære, lige sætte dig tilbage og sige, huh, ja, det var lidt en omgang, og nyde de indslag, som er et af de indslag, serien holder allermest af. Det viser alle analyser. Okay. Kender du det, man nogle gange, man ser lavet fjernsyn, så rækker man de fingre op og siger, ah, det var jeg faktisk godt klar over, det havde du ikke behøvet at forklare mig. Kender du det? Ja, ja. Det er helt med. Det fænomen, den tanke, har vi valgt at kalde no shit Sherlock. Åh, for helvede, solen er varm. No shit Sherlock. Ja, og så skal vi nu til noget helt andet, fordi vinhøsten i år har nemlig været rekorddårlig. Og det er ikke noget, som de danske vinavlere, de bryder sig om. No shit, Sherlock. 9 ud af 10 krydstogtskibe, der sejler rundt i Østersøen, sejler forbi Bornholm. No shit, Sherlock. At gerningsmanden ikke er kendt af politiet, gør den videre efterforskning lidt vanskeligere. No shit, Sherlock. Jeg er heldigvis aldrig blevet stukket ned, eller kidnappet, eller skudt, eller dræbt. No shit, Sherlock. 55%, er det tilfredsstillende opbakning? Ja, det er over halvdelen. No shit, Sherlock. George har svært ved at få fodfæste. No shit, Sherlock. Det er nemt. Det er dumt, men det er fucking sjovt. Ej, det sidste, det er helt genialt. Ja. Man ved ikke, hvad manden laver inde i det bambus, men fodfæste, det får han i hvert fald ikke. Ej.